godt høre forskel. Altså, jeg håber, I kan høre forskel. Ellers så ville det have været spild af penge. Jamen, hej alle sammen. Velkommen tilbage til min vlog. I dag bliver det sådan, at jeg får fri fra sættet, og det har resten af holdet også på grund af, at der har været dårligt vejr. Så instruktøren besluttede sig, at han vil aflyse dagen for i dag, og så give os en fridag. Men ellers så bliver planen sådan, at jeg skal bare lige rundt i byen, have oplevet lidt, se lidt til Aarhus og så videre. Ellers så vil jeg så tage tilbage til hotellet og så få redigeret videoen, som jeg fik optaget i går. Men så vil jeg bare sige, mit navn er Tommy, og velkommen til min blog. Okay alle sammen. Skal jeg være ærlig, så ved jeg ikke, hvor jeg går hen nu. Men lige nu går jeg lige ved en sidegade i hvert fald. Altså det synes jeg, der sådan er hyggeligt nok i hvert fald. Og det er også det, jeg plejer at gøre. Altså når jeg kommer til en by, eller et eller andet sted, hvor jeg ikke kender, så har jeg lyst til sådan at udforske, hvad der er rundt omkring i byen, sådan lidt randomly. Så jeg går ind til, jeg ved, hvor jeg nogenlunde er i hvert fald. Ellers så har jeg også Google Maps, hvis det skulle være. Så. Altså i de sidste to dage i hvert fald har det været sådan ret hyggeligt på. Ja, det har godt nok været hårdt, men alligevel så var det også grinerne nok også at arbejde sammen med skuespillerne. Klokken er nu 12, men jeg starter så med at så vågne op klokken... Hvad? Sådan lidt... halv 10, fordi de åbner så klokken 10 ned på Power. Og så tog så en bus derned, og det tog sådan, hvad? 20 minutter deromkring, for at komme derned. Altså jeg kunne selvfølgelig... Altså jeg havde jo ikke rigtig muligheden for at købe en mikrofon her, altså inde i gaden, og det er så på grund af, at de ikke har det. Ellers så sælger det så sådan overprice, sygt meget overprice. Så det gad jeg sgu ikke, så jeg valgte så altså at tage bussen ud til Power. Eller ikke Power, faktisk Elgigant. Og så få købt den der. Fordi jeg sparer jo en hel del mere penge at købe den derud. Altså jeg har aldrig sådan været så tit i Aarhus overhovedet. Medmindre jeg sådan skulle noget. Og jeg kan bare huske dengang, da jeg havde mit første arbejde her i Aarhus. Mit første job i hvert fald, det var så en statistjob, hvor jeg så agerer meget som bag kamera, som backpacker. Og jeg kan bare huske, at jeg kørte op til Aarhus, og det første jeg oplevede, det var et trafikprop, og det var så forfærdeligt. Og generelt så bliver det også svært at så finde en parkeringsplads, hvis man har en bil. Så det var det for mig den dag. Men jeg nåede så frem faktisk lige præcis til tiden. Og så, ja, så var jeg så på sættet hele dagen der, så jeg oplevede overhovedet ikke byen på nogen måder. Men det kan jeg så få lov til i dag i hvert fald. Okay, alle sammen, opdateringer herfra. Jeg sidder lige nu og så drikker lige min islatte. Ellers så bliver planen jo sådan, at når jeg er færdig med gåturen, så er planen jo sådan, at jeg så tager tilbage til hotellet, tager lige min Mac og så sætter mig ned i lobbyen dernede, og så får redigeret den vlog, som jeg har filmet i går. Som er min anden dags optagelse. Altså min næste video, den kommer op her den 4. Så der bliver ikke nogen videoer i dag, som er så søndag den 3. Men så har jeg også lagt et nyt billede heroppe på Insta, hvor det så... Nu skal jeg se her. Det er så det billede der, som er fra mit... fra den video, hvor jeg så kiggede mine analogbilleder igennem. Så ja. Så hvis I vil se det, så har jeg også mit Insta, som hedder Tommy01Pam. Altså på det seneste har jeg også tænkt meget på det her med YouTube, og så hvor meget arbejde jeg har lagt i det, og så fået uploadet. Altså, jeg synes det er sjovt, helt klart. Jeg synes det er fedt at kunne uploade noget. Jeg kan godt lide det der koncept med, at man uploader noget, og så glemmer man det, og så efter... en lang periode i hvert fald, så kan man lige se tilbage til måske sådan om 2 år, 5 år måske, eller 10. Så kan man lige se tilbage til det formålet med, at jeg har lavet den her kanal, var jo også, at jeg vil dokumentere mit liv, og så dokumentere mit arbejde. Altså jeg er glad for, at jeg kan vise jer mit liv, og så også mit arbejde, som jeg virkelig går meget op i, som freelance skuespiller. Så jeg håber, at det har været underholdende. Generelt set, så synes jeg, at det er fedt. Jeg kan godt mærke, at det er noget af et arbejde at så lægge i at redigere videoer og så få
fået uploadet det så hyppigt som muligt. Men jeg synes, det er hyggeligt, og jeg elsker videoredigering, og jeg elsker film. Jeg elsker at lege med lyden og lyset, og så altså generelt hele lortet. Det elsker jeg. Så ja, så for mig er det sådan en hobbyagtig, som jeg laver. Så jeg synes, det kan noget. Men nu må vi da se, hvor lang tid jeg holder på YouTube i hvert fald. Okay, altså, så har jeg lige forladt Espresso House, og jeg går lige nu faktisk, jeg ved ikke, vi er sådan lidt ude for gaden, altså gaden, den store gade. Prøv lige at se, om jeg kan finde en park et eller andet sted. Okay, altså, jeg har lige fundet en park her, så det tænker jeg, at jeg vil lige kigge lidt rundt og se, hvad der er derinde. Altså, en ting, som jeg godt lide ved Aarhus, det er så der street food, altså uden tvivl. Jeg tror, det er den bedste street food, jeg har smagt indtil videre. Altså, jeg har også smagt den i Aalborg, men jeg føler ikke rigtigt, det er det samme som Aarhus. Jeg føler bare, Aarhus street food, det kan bare noget. Men altså, der er mange andre ting, der er fedt ved Aarhus, men ja. Jeg synes bare, street food, det kan noget. Og det bliver sådan, at nu hvor jeg skal hjem til mine forældre igen, så kan jeg rigtig få oplevet landet. Og der har jeg så boet i... Ja, hvor lang tid har jeg boet der? Lidt over 8 år, inden jeg så flyttede til Aalborg. Så jeg har haft sygt mange minder derfra. Både gode og også dårlige. Og jeg kan bare huske, i mine dårlige perioder, så elsker jeg bare at gå tur. Altså bare sådan komme ud væk fra hjemmet og bare gå en tur og så bare lige være lidt for mig selv og være i mine egne tanker. Så ja, jeg har gået sygt mange ture. Vi er ved Hovedbanegården lige nu her. Så hotellet der, hvor jeg bor, det den ligger så ind mod byen derinde. Så tænker jeg, at jeg begynder lige så stille og roligt og så træsk tilbage nu. Og så lige få slappet af lidt og få redigeret en video. Og så... Ja. Og så tænker jeg, at det er sådan, at det... Godmorgen, bro. Har du sovet? Okay, alle sammen. Så er vi fået redigeret. Vi er kommet tilbage til hotellet, efter vi har gået en tur langs havnen, og solen var oppe, og det skinnede, og altså det hele var super lækkert. Den er så 10 minutter i 5, og den her vlog her, som jeg får redigeret, det er som en fjerde vlog. Den kommer så op den 8. juli kl. 12. I kan lige se hurtigt her. Så skal vi se, om den gider fokusere. Sådan der. Så ja, men jeg tænker, at jeg vil redigere noget af det her, så slipper jeg for med at sidde med det hele sidst på aftenen. Og ellers bliver planen jo bare sådan, at jeg skal så ned og have noget mad. Jeg har spist særlig meget i dag, ellers at det var det. Så bliver min sidste update her lidt senere. Mad. Okay, altså, jeg har lige fået redigeret. Mig og Patrick, vi prøver lige at finde et sted, hvor vi synes, det er godt. Ja, men ellers, efter spisning, så tager vi måske i biografen. Og så ser Top Gun. Jeg ved ikke, om man skal se den første for at kunne følge med i den anden. Kan du måske den her,
Jamen hej alle sammen, så er jeg tilbage igen fra biografen. Og klokken lige nu er 6 minutter over 12, og jeg har lige set Top Gun Maverick. Det er en sygt god film, men ellers så bliver det sådan, at jeg vil have off i. Men ellers så er planen jo bare, at jeg vil have overført den her fil med videoerne, som blev optaget for i dag. Og jeg har faktisk redigeret en del af det på computeren nu her, så det eneste, jeg mangler, det er så det sidste. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har nydt den her video, og jeg håber, I har nydt at følge med i, hvad jeg har lavet i dag. Så vi ses!